dag er det sådan baby-tema, kan man godt sige, fordi I er rigtig mange, der har spurgt ind til, hvilke produkter vi har været ekstra glade for, vi har købt til Lily, som har været uundværlig i det her første halvår, hun har levet. Så jeg har prøvet at samle 10 ting, og det er ikke sådan de mest gængse ting, som f.eks. en barnevogn, som er sådan lidt selvsagt, eller en autostol, som har en bil, men sådan lidt små tips og tricks til, hvordan man kan gøre hverdagen nemmere. Jeg vil lige starte med at sige, at denne her video er i samarbejde med Levevis, da jeg har indgået et større samarbejde med dem, hvor jeg har fået rig mulighed for at teste et hav af deres produkter. Men det kommer jeg ind på senere. Ja, hun er begyndt at kravle, eller kravle er det jo ikke, men mave sig frem, så vi har bare ikke et roligt øjeblik i øjeblikket. Hun er bare all over. Så spiser kuglen. Og så prøver vi lige igen. Ja, men lad os bare komme i gang. Det første tip, det er at købe sådan nogle her små håndklæder. De koster 2 kroner i IKEA, og kan altså virkelig erstatte mange stofbleer. Da jeg blev gravid med Lily, så fik jeg at vide, at jeg mindst skulle købe 30 stofbleer, ellers ville vi ikke have nok. Men vi har faktisk slet ikke haft så meget brug for dem, efter vi har købt de her. Fordi dem her bruger vi på puslebordet, og nogle gange har vi også en ekstra med i testen. Ja! Ej, hun er med. Hun er begyndt at mæve sig frem, så det går. Det går rigtig stærkt. Ja, det går stærkt med dig. Nu går hun efter kameraet. Upsi. Andet tip, det er at investere i sådan en her lille, hvad skal man sige, et pusleunderlag, man kan have i pusletasken. Der er rigtig mange, der laver sådan nogle her slags. Så kan man rulle den ud. Herinde er der bleer, og så er der nogle vådservietter. Så har man ikke behov for at lægge sit barn midt på en gammel brugt puslepude, hvis man er på café eller hjemme hos folk, så er det også bare meget rart at have sit eget underlag. Så det er altså virkelig noget, vi har været rigtig glade for. Tredje tip, det er at investere i sådan en her lille hvide giraf. Og det behøver ikke nødvendigvis være en giraf, men det er bare den, vi har været rigtig glade for. Fordi den har sådan nogle tynde håndtag. Og ja, der findes mange på markedet, men jeg kan godt anbefale at købe noget, hvor de sådan nemt kan gribe om. Den har Lille i hvert fald været sindssygt glad for. Og fjerde tip, det er noget, som vi egentlig ikke troede, vi selv ville få brug for, og havde ikke købt det til at starte med. En lille lift, som man kan have i barnevognen, altså kunne være specielt, hvis man bor i en lejlighed og skal op og ned ad trapper, så kan man ligesom fragte sit barn i den her, frem for at sådan skulle være bange for at tabe det ned ad trapperne. Kan du prøve det, Lille? Kan du prøve? Ui, kan du ikke haske? Så kan man altså ligge hernede. Ah, sig hej. Det er altså også virkelig smart, hvis man skal ud og spise på café eller hjemme hos nogle venner, og man ikke har noget ligesom sted, baby kan sove, så kan man også bruge det som seng. Og jeg har også ladet mig fortælle, at det skulle være rigtig godt, når man skal ud og flyve, og have sådan en her med, fordi så kan ens barn sove i den, sådan på skødet, i stedet for at man skal sidde med dem. Femte ting. Nu kommer vi til produkterne fra Levevis, fordi nu har jeg jo som sagt haft fri mulighed for at teste en hel masse, fordi jeg har indgået samarbejde med dem. Og jeg vil sige, noget af det, der har været sværest for mig at finde rundt i, det er babyprodukter, fordi der findes jo en hel masse på markedet. Det er en jungle. Vi vidste fra starten, at vi gerne ville bruge svanemærkede produkter til Lily, og helst også astma-allergi-mærket, så på den måde så snævrede det produkterne lidt på markedet lidt ind allerede der. Det var en rimelig nem beslutning, da Levevis spurgte mig, om jeg ville samarbejde, fordi jeg havde allerede nogle af de her produkter i skuffen. Nogle af de her produkter er derfor nogle, vi allerede brugte, og andre har været nye opdagelser, kan man sige. Fordi nu har jeg jo så fundet ud af, hvor stort et sortiment de faktisk har af alt muligt, blandt andet babyprodukter. Og nogle af dem, vi har været gladest for, er alle dem, jeg har af dem, vi har brugt og testet her for nylig. Det er blandt andet deres shampoo og badesæbe, som jo så både er svanemærket og astma-allergimærket. De er rigtig lækre og milde. Andet produkt, som de laver, som vi også bruger, det er den her parfumefri body lotion. Eller bare lotion, tror jeg det hedder. Og det er mest været her i de kolde måneder, hvor Lily har tendens til at få sådan et tørre kinder, når vi har gået meget tur med barnevognen. Den har en god konsistens, den er ikke for tyk, men alligevel så giver den masser af fugt. Og jeg bruger den faktisk også nogle gange som håndcreme, hvis vi har den med i pusletasken, og jeg lige mangler, hvis jeg ikke lige selv har fået med. En fjerde ting, som vi er rigtig glade for til Lily, det er den her
babyolie. Og der drypper vi simpelthen bare et par dråber i hendes badkar. Og så giver den sådan en dejlig blød hud. Altså hun har jo blød hud i forvejen, men den giver sådan lige ekstra, hvis hun har så lidt tør. Tendens til tør hud. Ellers så har vi også brugt den til at give hende lidt babymassage. Når hun har været i bad, så læg hende ind på et håndklæde, og så give hende lidt et par grupper på ryggen af det her olie, og lidt med babymassage. Det er altså virkelig hyggeligt, og hun elsker det. Så det kan varmt anbefales. Det er ikke hver gang Lille er i bad, at vi bruger shampoo og badesæbe, men når der er behov for det, så er de altså virkelig gode produkter til det. Generelt synes jeg, at Levis har et rigtig godt sortiment og kæmpe udvalg af produkter til, ja, os babyer. Og jeg kan rigtig godt lide, at det hele er svanemærket og astma-allergimærket, fordi så ved man bare, at det er ordentlige produkter, man ja, påfører sit barn, hvis man kan sige det sådan, uden også parfume og farvestoffer. De her fire er i hvert fald mine favoritter herhjemme, som vi bruger rigtig ofte. Så det kan varmt anbefales, hvis I også synes, det er en jungle at finde rundt i alle de her babyprodukter. En anden ting, vi har været rigtig glade for, vi har købt til Lille, det er sådan et underlag. En lille madras, så hun har et sted at ligge og lege. Og det er jo ikke en nødvendighed, men det har bare været rigtig dejligt for os, at vi havde det sted, hvor hun sådan kunne have sit eget lille space og sit lille legehjørne, hvor vi har kunne flytte rundt. Hvis vi var i stuen, så har den været i stuen, og hvis vi var i køkkenet, så har hun været med derude på den. Sådan inden hun for alvor begyndte at mave sig rundt, så var det jo ligesom der, hun blev liggende. Jeg troede faktisk ikke, at jeg ville blive sådan en, der gik med vikler, for jeg synes egentlig, det så besværligt ud. Og jeg tænkte bare, bæresele, det er bare sagen, og det er det også. Men det har faktisk været mega smart at have sådan en her vikle, fordi det er bare så hyggeligt at gå med sit barn sådan tæt inde til sig. Og Lily har bare været rigtig tryg, når hun har siddet i den. Jeg kan lige demonstrere, hvordan den ser ud. Jeg har været rigtig glad for, at vi har fået fat i sådan en her fast vikle. Jeg tror også, dem der er strækige er rigtig gode, men dem her kan man bare bruge lidt længere, fordi de kan bære lidt flere kilo. Så hvis man ikke vil investere i flere end én vinkle, så vil jeg anbefale, at man køber en fast, den kan bruge så længere. Og det man gør, det er egentlig bare at tage den rundt og mave, og krydse den på ryggen, og så op over skulderen. Ups. Og jeg tror, at der er mange måder at vikle på, men det er faktisk bare altid den her måde, jeg gør. Det er også den eneste, jeg kan. Og så er det bare om at ligesom prøve at få sat dem rigtigt, sådan, hvor det føles behageligt. Knæene skal højere op i numsen, så kan man sådan hive stropperne på plads. Og krydses ned under numsen, og rundt om maven, og drejer dem rundt her. Og så binder man dem bare. Nu er det sådan lidt hurtigt, men det er sådan, sådan vi plejer at gøre. De skal sidde sådan i kyssehøjde, som man siger. Men den er vi altså rigtig glade for, og jeg synes egentlig også, at man kan få rigtig mange pæne, som bare ligner store tørklæder. Det kan godt anbefales, hvis de er til sådan noget. Det er jo lidt hippieagtigt, men på den hyggelige måde. Det er virkelig hyggeligt, og nogle gange så falder hun i søvn, når hun sidder her. Så læner hun hovedet ind og slapper af. Det er mega hyggeligt. Vi var faktisk lidt i tvivl, om vi skulle købe en babynæs, fordi vi vidste ikke, om vi ville få gavn af den, men vi har haft sindssygt glæde af den her. Hun har sovet i den, når hun har sovet mellem os i sengen, og vi har brugt den, når vi sidder i sofaen, eller hvis vi er nede i køkkenet. Da hun var mindre, og hun ikke rullede så langt, så var det rigtig rart at have sted, man kunne lægge hende, som havde sådan lidt kanter og lidt sikkerhed. Og jeg vil sige, hvis I skal købe en babynæs, så køb en, der kan spændes ud, fordi man kan så bruge dem meget længere, end dem, der er faste. Den har sådan nogle snore, og så kan man bare justere den alt efter længde. Så det kan godt anbefales. Ikke? Det kan godt anbefales. Ja. Jeg kan også anbefale at købe hårelastik og sætte håret op, fordi babyer er vilde med langt hår. Noget andet, jeg var rigtig glad for de første måske 5 måneder af Lillies levetid, det var sådan en her babyindsats til en tøjstol. Nu er vi så lige skiftet, fordi nu kan hun jo sådan mere eller mindre sidde op. Men det var helt vildt hyggeligt, at hun kunne sidde her og følge med, når vi spiste, og hun var i ligesom samme højde. Så den har jeg været mega glad for. Sidst, men ikke mindst, er der den her. Ta-da! En hagesmæk med en skål i, og det gør, at det lyder åndssvagt, men når man begynder at skulle give sin baby mos og gråd, så er det bare lidt ud over det hele. Så kan den samle det hele op, og man kan tørre den af, og den er bare super praktisk. Bare ikke lige, når man kommer til at nive min nakken, vel? Nu stopper. Nej, det skal man lade være med. Så stopper jeg skulle give Lille den her hagesmæk på forleden dag, og komme til at få hendes hud med ind under, så hun fik sådan en klemmelus i nakken. Åh, det var lidt synd. Nu begyndte hun også at græde. Ikke nuller. Ja, det var lidt synd. Men ellers er den god. Det var de 10 mest uundværlige ting, som vi har fundet frem til. Og hvis I har nogle tilføjelser til ting, I har været rigtig glade for de første 6 måneder af jeres børns liv, så må I gerne skrive det ned i kommentarfeltet, så vi kan få, ja, så vi kan hjælpe hinanden. Men tak fordi I kiggede med. Kan du sige farvel igen? Farvel.
Der er ikke noget for mig i dag. Vi ses.